hører din stemme. Hører din stemme. Og du siger velkommen, ja. Hilser med fred. Du hører min sang, og du nynner med. Du tilgiver alt, og jeg er fri. Du deler din skat, siger alt det der bit. Jeg hører din stemme. God formiddag, og hjertelig velkommen til Summer Oase Online her på Oase Højskolen. Så er vi i gang. Hvor er det godt. Velkommen til alle jer, der er med fra små og store lejre rundt omkring i landet. Velkommen til jer, der er med fra jeres vante kirkesal. Velkommen til jer, der sidder foran skærmen, måske alene eller sammen med familien. Må vi få en velsignet gudstjeneste sammen og en velsignet opstart på de her dage, hvor vi skal lytte til, hvad Guds ånd siger. Vi holder gudstjeneste, selvom vi er spredt ud over hele landet, så er vi alligevel knyttet tæt sammen. Og det er, fordi Jesus er med. Han er nær ved os alle, og vi kan være i forventning om, at han møder os i ordet, i lovsangen, i bønnen, også i nadveren, som vi skal fejre til sidst i gudstjenesten. Så lad os være opmærksom på Jesus, på at han er her. At vi kalder det her sommeroase, tyder vist på, at der er ingenting, der er, som det plejer at være. Hvor er teltene? Hvor er toiletvognene? Hvor er toget hen? Toget, ja. Toget. Der er ikke noget, der er, som det plejer i år. På den måde er det faktisk meget passende, at vi i dag skal høre en historie om Jesus, hvor tingene heller ikke ender, som det plejer. Jesus, han gør noget, som overgår den vildeste fantasi. Og folk omkring ham, de står faktisk sådan lidt og spørger, er det nu også en god idé, det her Jesus? Og Jesus, han bruger en rigtig svær situation til at vise, hvor god og hvor stærk Gud er. Men vi skal begynde med at bede. Og derefter, så skal vi møde et par fyre, som har været med til at lyse karantæneperioden rigtig meget op.
I dag har de sat sig for, at de skal finde ud af, hvor det er, de kan møde Jesus. Men nu vil vi bede. Kære Jesus, tak, at vi kan komme sammen på den her måde og fejre Guds tjeneste. Vi beder om, at vi må møde dig, og vi må begribe, hvor god du er, og hvor stærk du er, og vi må forstå, at du er med. Amen. Bare kig ind i kameraet. Jamen, vi skulle jo ud på den her opgave med at ud og finde Jesus og ud og søge ham. Det synes jeg har gjort mange gange før, og jeg har helt sikkert også nogle steder, hvor jeg lige tænker, det her det er min go-to's. Jeg tror, jeg tænkte først ret hurtigt, at jeg ville sådan set bare ud på gaden, og så bare frem med en kigger. Det fungerede ikke, altså der var en eller anden idiot, der lige stod i vejen. Så jeg slog lige mit skulder, men ellers så det droppede ind ret hurtigt. Ja. Det første jeg gør, det er simpelthen at sætte mig ud i min bil. Altså, og ofte så er det der, Jesus han kommer ind i mine tanker, det er noget, der bare lykkes for mig gang på gang. Den dag har jeg noget Bluetooth-problemer, der gør, at jeg ikke helt lige når dertil. Jeg vælger så at køre ud mod Moskov, og jeg tænker, det er et super godt sted at komme lidt tættere på himlen. Jeg går ret langt og går meget opad for også at komme til ham, og ender også med at have ret tilsyret og altså mælkesyre i lægmuskler. Det bedste sted, det var jo nok måske nede i kirken, så jeg så ned i Aarhus Valgmyndighed nede på Mjernersvej. Jeg fik lige hils på min venner, jeg ser noget tid, så det var så set meget hyggeligt. Altså Josefine, hun var også dernede, så vi fik at se dem. Hun kom ind og fandt også vildt dejligt at se hende igen. Ja. Jeg har spillet lovsangsband den dag. Jeg tror, det var Philip Simonsen, men jeg lagde ikke lige så meget mærke til det. Nu handlede det jo om at finde Jesus den dag. Så ja, det ved jeg ikke lige. Ja, undskyld, jeg er ikke lige vant til de her, end I er vant til bare at køre den analog. Nå, nej, altså, det her, det forbliver vand. Men altså, ja, jo, det er mig, Jesus Kristus. Tak fordi jeg måtte komme. Jeg kan godt lide at stille mig ud i eller på vandet. Og lige fange en fisk sådan tidlig morgen der. Jeg kan også godt lide menneskefiskning. Det gør jeg en del nede ved baskethoopsene. Det er der, jeg får den der en til en, den der duel, men også den der bonding. Jeg har jo fulgt de her drenge her lidt. Det har været en skøn fornøjelse at se dem prøve at finde mig. Jamen, så var det jo, at jeg tænkte, at vi tager ud i Elgiganten for lige at se, om han var derude. Og jeg havde set ham tidligere derude den dag, så jeg gik sådan set bare ned, fordi jeg havde set ham sidst. Ja, jo, jeg vælger at gå i Elgiganten der. Jeg ved, Frederik kan elske at komme der, og jeg ser ham komme hen imod mig. Men så ser han så det der fjernsyn. Og ærligt talt, så tænker jeg lidt, come on. Come on, bro. Jeg står vilderligt lige foran dig. Jeg står lige foran dig. Men ja, om det var frustrerende, ikke? Altså, der er et par gange, hvor de sådan falder over mig, bogstaveligt talt. Og der kunne jeg måske have håbet, at de lige havde opdaget mig, havde set mig. Hvad jeg har fået med, spørger du. Jeg har lært rigtig meget omkring, at når... Jeg tror, hvis man er meget optaget af sig selv, og hvis man har det der... Hvis man bare sådan tænker meget på sin egen behov, og man... Hallo? Er det ikke lige mig, du siger lige nu? Så tror jeg, det er sværere, men jeg har nok bare lært, at Jesus han er meget svær at finde. Jonsen? Jeg er her i hvert fald. Det er mig, der står herude og banker på. Kom til. Vi skal til at synge sammen. Endnu mere, så skal vi opdage Jesus, som er hos os lige nu. Jeg vil læse her fra Isaiah 57 nogle så gode ord til os. Der står... For dette siger den højt ophøjet, som troner for evigt, og hvis navn er hellig. Han siger, jeg bor i det høje og hellige, og hos den, der er knust, og hvis ånd er nedbøjet, for at opleve den nedbøjet ånd, og opleve det knuste hjerte. Vi løfter vores hjerter til ham, men faktisk så er det Gud, der løfter os. Han er i det høje, og han er i det lave her hos os nu. Så uanset hvor du er, så lad os sammen ikke bare synge, men få et møde med Jesus, som er hos os lige nu. Ja. Værsgo, Simon. Jeg kan mærke håb.
rejser sig i mig, føler solen stråler, varmer mit hjerte, som jorden vender sig mod lyset hver dag. Med glæde løfter jeg mit blik. Østen stiger solen. Østen stiger solen op, den spreder guld på syd. Top går over land og vind. Det kommer fra den farve kyst, hvor paradiset lå. Den bringer lys og liv og lyst til store og til små. Jeg kan mærke håbet rejse sig.
tak og lov og pris for værdig glemt fra lysets hjem og fra dit paradis. Tak, Jesus, fordi du er lys og deler det med os. Verdens håb i barnehænder, stærke ord med spinkle stemmer, klædt i hvidt er vores rustning, skridt for skridt i kongens retning. Nu væres lyset frem, nu væres lyset frem. Sådan er over os. Herrens ånd er over os. Herrens ånd er over os. Herrens ånd er over os. Send med ild af lysets herre. Gå med himlens atmosfære. Hands on now.
Lad os bekende vores kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige. Himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus. Hans enbårne søn, vor Herre. Som er undfanget ved Helligånden. Født af Jomfru Maria. Pint under Pontius Pilatus. Nedfaret til dødsriget. Tredje dag opstand fra de døde. Opfart til himmels. Siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd. Hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånd. Den hellige almindelige kirke. Det hellige samfund. Syndernes forladelse. Og det evige liv. Amen. Hej, Losselis. Hej. Du er også her. Ja, det er fordi, jeg skal fortælle en historie. Ja. Jeg skal nemlig fortælle en historie om tre venner. Eller det vil sige, de var faktisk fire. For det var tre søskende, som var venner med Jesus. Der står faktisk, at Jesus han elskede dem. De boede i en by, der hedder Betania. Og så hed de selv Martha og Maria og Lazarus. Og jeg har taget tre ting med, ligesom jeg plejer at gøre, når jeg fortæller historier. Fordi jeg synes, de er så gode til at fortælle historier. Og det første, jeg har taget med, det er en vase. Og det er faktisk lidt svært at se. For det er ikke rigtig en vase mere. For den er gået helt i stykker. Og så har jeg taget en gammel skumhånd med, som også skal være med til at fortælle historien. Og så har jeg taget en tandem med. Og det er faktisk sådan en cykel, som man godt må sidde to på. Du kan se, der er lige to sæder her. Historien, den begynder på en af de aller værste dage i Martha og Marias liv. Og måske tænker du allerede nu, hvad blev der lige af ham den sidste? Og det er det, der er helt forkert den her dag. Ser du Lazarus? Han var blevet syg. Og søstrene, de havde skyndt sig at sende bud til Jesus, så han kunne komme og gøre Lazarus rask. Det vidste de, han kunne gøre. De havde set det før. Men Jesus, han var ikke kommet. Og Lazarus var død, og søstrene havde begravet ham. Og det er faktisk derfor, jeg har taget den her vase med. For det er sådan her, et hjerte ser ud, når nogen, man elsker, dør. Så bliver det helt knust. Og man kan godt prøve at lime det sammen igen, men det bliver aldrig helt, som det var før. Da Jesus endelig kommer, så er Martha og Maria selvfølgelig frygtelig kede af det, fordi deres bror er død. Men de er også lidt skuffede over Jesus. Hvorfor kom han ikke? Han var da også Lazarus' ven. Og det er derfor, jeg har taget den her med. Det er fordi, de peger måske på Jesus. De siger i hvert fald til ham, hvis du havde været her, Jesus, så var han ikke død. Og måske kender du selv det, hvis du oplever et eller andet, som er forfærdeligt eller som gør ondt, så kan man næsten have brug for at få alt det der knuste hjerte ud ved at sige, det er din skyld, eller hvorfor gjorde du det? Og måske er det lidt sådan Martha og Maria, de har det, da Jesus han kommer. Jesus han begynder faktisk at græde. Men han græder ikke, fordi Martha og Maria peger på ham, eller siger det, de gør. Han græder, fordi han føler med dem. Jesus ser rundt, og han ser, hvor knust Lazarus' venner og søstre er. Og han er helt med på, hvordan det føles. De går ud til det sted, hvor Lazarus han er begravet i sådan en klippehule. Og måske har du allerede opdaget det her med, at Jesus han gør sjældent det, man regner med, han vil gøre. Og derude, der siger han, tag stenen væk. Og så er Martha ikke helt med mere.
Hun er faktisk slet ikke med. Hun siger til Jesus, jamen Jesus, prøv at høre, han har ligget derinde i flere dage. Altså, det lugter grimt derinde. Men Jesus, han bekymrer sig overhovedet ikke om, hverken om det stinker, eller at Martha, hun faktisk er rigtig svært ved at stole på ham. Han ved jo, at Martha, hun er helt ude af den. Så han minder hende om, Martha, hvis du stoler på mig, så skal du få lov til at se Guds herlighed. Det siger han til hende. Og det er faktisk lige præcis derfor, at jeg godt kunne tænke mig at have den her cykel med. Det er nemlig sådan, at når man sidder her på det bagerste sæde, måske kan du lige følge med her, og holder ved det her styr, så skal man have ret meget tillid til den, der sidder foran, at han eller hun ved, hvor man skal hen. For her, der kan man ikke dreje. Hvis man har tillid til den, der sidder foran, så kan man træde i pedalerne og nyde turen. Har man ikke, så kan man nemt styre det. Og man kan godt sige, at vi er faktisk er nået dertil i historien, hvor Martha, hun er lidt ved at styre det. Hun forstår simpelthen ingenting. Hun er ærligt talt lidt i tvivl om, hvordan det hele det skal gå. Og hun synes, det er vanskeligt at stole på Jesus. Og derfor bliver Jesus nødt til at minde hende om det her. Martha, vi følges jo ad. Jeg har styr på, hvad der skal ske. Og lige der, der bliver en af de værste dage i søstrenes liv til en af de bedste. De får lov til at opleve et mirakel, som kun få mennesker får lov til at opleve. Jesus, han kalder nemlig på Lazarus, og han kommer gående ud af graven, helt levende. Fantastisk. Han kan være over alt på samme tid. Man kan altid regne med ham, men ikke altid regne ud, hvad han har gang i lige nu. For han kender alle sprog, han er helt ufattelig klog, og hans hjerte banker. Og kan være over alt på samme tid. Han kan
tak for en herlig børnesang. Dem, jeg glæder mig til at synge rigtig mange gange her de kommende dage. Jeg er nemlig sammen med den kirke, som jeg er præst i, taget på lejr, og der er rigtig mange børn med. Hej hej, Viborg Oase Kirke. Jeg glæder mig til, at vi skal synge den her sang mange gange. Vi har i det hele taget glædet os til at komme på lejr, og til at komme på sommeroase, og følge programmet her de kommende dage, sammen med jer alle rundt omkring i hele landet. Også selvom det bliver helt anderledes, end det plejer. Men der er jo én ting, som er præcis som det plejer. Og det er Gud, for han er altid med. Er du med? Gud var med Maria og Martha, da de var allermest kede af det. Jesus holdt sig ikke på afstand, men han kom og besøgte dem. Han kom dem nær. Han græd, og han sørgede med dem. Og hans hjerte var faktisk også knust. Det var det, vi hørte Arvid læse om i begyndelsen af gudstjenesten. At Gud både er i det høje og hellige, og hos den, der er i dyb krise. Hos den, hvis ånd er nedbøjet, og hvis hjerte er knust. Hans kærlighed til mennesker gør, at han ikke bare kan sidde i det fjerne. Jesus er den, der kommer og lader sit hjerte knuse for vores skyld. Man kunne jo ellers godt forestille sig, at den, der sidder i det høje og hellige, bare vil sidde der og gøre sig selv godt tilpas, ligesom man plejer. Bare tage sig af den fine trone. Men sådan er Gud ikke, og sådan er Jesus ikke. Han er både i det høje og i det lave. Han er i himlen og på jorden. Og Jesus er altså ikke bundet af plejer. Jesus er bundet af kærlighed til mennesker. Måske kender I det her udtryk, at plejer er død. Det er noget, man siger, når noget, som plejer at ske, det så ikke lige sker mere. For eksempel plejer vi at tage på sommeroase lige nu, men det sker så ikke lige i år. Forhåbentlig sker det igen næste år, at vi vækker sommeroase til live igen. Ligesom Jesus i historien vagte Lazarus til live igen. Og ligesom han gav Martha og Maria nyt håb og glæde, i stedet for sorg og knuste hjerter. Og fordi Jesus ikke er bundet af plejer, men af kærlighed, fordi Jesus elsker os, så bliver han ked af det, når vi er ked af det. Og han bliver glad, når vi er glade. Måske har du selv prøvet, at nogen, du holder rigtig meget af, nogen, du måske elsker, har været rigtig ked af det, eller rigtig glade, så er det, som om det smitter. Så bliver man også selv rigtig ked af det, eller rigtig glad. Men nogle gange, så kan vi godt glemme, at Jesus, han er sådan en ven, der elsker os så meget. Når vi selv er ked af det på grund af sorg eller krise i vores liv, så kan vi godt have lyst til, ligesom Martha og Maria, at pege på Jesus. Vi har lyst til at give ham skylden, for han kunne jo have forhindret vores sorg eller vores krise. Under coronakrisen, der er der rigtig mange mennesker, der har været meget bange. Der er også rigtig mange mennesker rundt omkring i hele verden, der har været syge. Men Jesus har ikke siddet på en fjern trone. Han har været nær. Både hos de syge, hos de bange, hos de ensomme, hos de ældre, ja, hos alle har Jesus været nær. Han er altid med. Ligesom vi sang for lidt siden, Gud er altid med. Gud er med i menneskers og verdens trængsler. Gud er med. Og jeg tror, Gud spørger os, om vi også vil være med. Jeg tror, han spørger, vil du være med hos den grædende, ligesom jeg var hos Maria og Martha? Er du med på at være omsorgsfuld, god over for alle mennesker? Er du med på at være nær hos de ensomme, hos de syge, hos de udstødte? Og er du med på ikke bare at sidde på en trone i det fjerne, men at vi sammen stiger ned til det lave, der hvor mennesker længes efter ægte omsorg,
efter frihed og efter helbredelse. Han spørger dig, er du med? Lidt ligesom på tandemen herovre. Vil du med den samme vej? Jeg har selv lyst til at svare, ja, yeah! Jeg er så meget med. Jeg er så meget med på det, du gør, Gud. Ellers så skulle man selvfølgelig nok have fundet en anden prædikant til i dag. Selvfølgelig er jeg med. Jeg vil så gerne være med på det, du gør. Eller, ja, jeg vil gerne. Det er nok der, den er. Jeg vil rigtig gerne. Jeg vil gerne være med til at gøre mod mine medmennesker, som Jesus gjorde over for sine medmennesker. Jeg vil gerne være venner med dem, som alle andre hader. Ligesom Jesus var det. Jeg vil gerne bruge tid med alle dem, som ingen andre gider at bruge tid på. Jeg er med på at elske min næste, bringe håb, frihed og fred ind i den her verden. Det er faktisk ikke så svært at være med på. Og jeg tror, vi er rigtig mange, der er med på, at vi vil gerne bringe Guds rige og kraft ind i den her verden. Men det er lidt svært. Det er lidt svært. Det falder os ikke altid bare helt naturligt at gøre sådan, som Jesus gjorde. Jeg tegner for eksempel meget sjældent i sandet. Eller, jeg tegner nogle gange i sandet derhjemme i sandkassen. Men det er som om, det ikke rigtig batter noget. Mine drenge, de vil hellere grave os ned til kineserne, end de vil se mig tegne Luthers lille katekismus. Men jeg går heller ikke altid hen til den hjemløse. Og når jeg gør, så er det oftere med en tyver, end det er med et venskab. Mine naboer, de overrender heller ikke min adresse, fordi jeg skal bede for dem. Selvom de godt ved, at jeg er præst, og godt kan lide at bede. Jesus, han gør så mange ting, som jeg godt kunne efterligne mere, end det, der er tilfældet lige nu. Og ofte, så er det fordi, jeg måske alligevel ikke er helt med. Lazarus' søster, Martha, hun afslører for os, hvorfor det kan være svært. Hun afslører, hvorfor vi siger eller tænker, at vi er med, men måske ikke helt er det alligevel. Dengang Jesus kom på besøg, der fortalte Martha ham, at hun var ked af, at Jesus ikke var kommet noget før. Var han nu kommet, mens Lazarus stadig var i live og bare syg, så kunne Jesus jo have helbredt ham. Så spørger Jesus Martha, tror du på, at jeg er opstandelsen og livet, og på, at den, der tror på mig, skal leve, om han end dør, og på, at enhver, som lever og tror på mig, aldrig i evighed skal dø? Jesus spurgte med andre ord Martha, er du med? Og hun svarer, ja, herre, jeg tror, at du er Jesus Kristus, Guds søn, ham, som kommer til verden. Så ja, hun var med. Hun svarede alt det rigtige, lige indtil de står ved gravens dør, for at gå ind og se til den døde Lazarus. Der afslører Martha sig selv. Og hun afslører os. Hun sagde advarende til Jesus, det stinker derinde, du skal ikke gå derind. Lazarus' lig er gået i forrådnelse. Måske er Martha alligevel ikke helt med. Jeg tror, hun mest af alt har lyst til at stoppe Jesus i det, han gør. Og det har Jesus gennemskuet. Så han spørger hende igen, har jeg ikke sagt dig, at hvis du tror, så skal du se Guds herlighed? For Jesus er med. Han ved, hvad han er i stand til. Det kan godt være, at Lazarus er død, men det er plejer os. Jesus ansætter plejer til vægs i det, han kalder på en død mand, som rejser sig og går ud til Jesus i live igen. Der er ikke noget andet. Der er ingen andre, som på den måde kan bestemme over døden. Jesus er livet. Med den her historie, den her virkelighed, skal vi så ikke blive enige om i dag, at vi vil være med? Vi vil være med på det, Gud gør. Også det, der ikke plejer at være muligt. Vi vil i den her uge lytte til Guds ånd,
hvad han vil tale til os. Og vi vil forvente, at Gud taler, og at han kommer os nær. Og så vil vi være med på det, han gør. Lad os bede sammen. Himmelske Far, tak fordi du er med os i sorg og i glæde. Tak fordi du sendte din egen søn for at blive knust for os. Tak at du har overvundet det onde. Sygdom, angst, ja selv døden har du overvundet. Kom og tag os med på det, du gør. Tal til os. Giv os mod og tro og tillid til dig. Amen. Nu skal vi synge sammen. Du elsker den mindste og den oversete. Du går for de mange for at finde den ene. Du hører det modløse suk, løfter ydmyge op. Du elsker den mindste og den oversete. Du går for de mange for at finde den ene. Du hører det modløse suk, løfter ydmyge op. Vi vil være med i det, du gør. Vi vil være med i det, du gør. Giv os lys i øjnene, mod så vi tør. Vi vil være med i det, du gør. Du taler med tunger, som brænder i hjertet. Du synger en stemme, der rører den hærdet. Du stiller det stormfulde sind, skaber liv med din mund. Vi vil være med. Lys i øjnene, mod så vi tør. Vi vil være med i det, du gør. Ja, yeah, vi vil være med i det, du gør. Oh, Jesus, vi vil se det, du ser. Og vi vil gøre det, du gør. Vi elsker kun fordi du elsker os. Vi giver det du giver til os. Tak Jesus. Så du prædiker. Du prædiker med hænder der vækker og lærer. Du giver og du giver og du giver lidt mere. Din godhed kan smages og ses. Hvor du går er der lys. Vi vil være med. Vi vil være med i det, du gør. Yeah. Vi vil være med i det, du gør. Giv os lys i øjnene, mod så vi tør. Vi vil være med i det, du gør. Lys i øjnene, mod så vi tør. Vi vil være med i det, du gør. Vi vil være med i det, du gør. Ja, syng med her. Vi siger ja til dig. Ja, ja, ja. Vi siger ja til dig. Oh, ja, ja, ja.
Vi siger ja til dig. Oh yeah, yeah, yeah. Vi siger ja til dig. Yeah, yeah, yeah. Vi siger ja til dig. Yeah, yeah, yeah. Vi siger ja til dig. Nu vil vi fejre nadveren. Et tegn på Guds absolute offer og Guds absolute nærvær. Han er ikke fjern, men er kommet til os i legeme og blod. Ha' brød og vin klar. Hvis du er sammen med andre, så vælg en til at dele brød og vin ud. Hvis du er alene, så giv det til dig selv. Når jeg indvier elementerne, så vær med. Løft brød og vin op. Og når det er indviet, så del ud med ordene, det der er Jesu Kristi legeme, det der er Jesu Kristi blod. Med mindre der er nogle coronarestriktioner, som gør, at det ikke kan lade sig gøre. Så må I gøre det i tavshed. Vi vil begynde med en bøn. Lovet være du, hellige Gud og Far. Fordi du friede os ud af mørkets magt og førte os over i din elskede søns rige. Vi ihukommer med taksigelse, hans bitre lidelse og død, hans sejrige opstandelse og himmelfart, og forventer hans komme i herlighed. Vi beder dig, send din Helligånd over os og dette måltid. Giv os i tro at modtage vor Herre Jesu Kristi legeme og blod, og derved fordel i hans fuldbragte offer til syndernes forladelse og evigt liv. Lad os ved hans kærlighed vokse i enheden med alle troende, og samles med din menighed, når du fuldender den i dit rige. Og vi beder, Fader vor. Fader vor, du som er i himlen, hellig blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Lad os rejse os og høre indstiftelsesordene. Vor Herre Jesus Kristus tog i den nat, han blev forrådt, et brød. Han takkede, brød det, gav det til sine disciple og sagde, tag dette og spis det. Det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til min ihukommelse. Ligeså tog han også bægeret efter aftensmåltidet. Han takkede, gav dem det og sagde, drik alle heraf. Dette bæger af den nye pagt i mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør dette så ofte, som I drikker det, til min ihukommelse. Velkommen til nadver. Og mens vi får nadver, så vil bandet spille lovsang. Den sårede læge helbreder mig, den ydmyge konge hengiver sig, jeg er elsket. Lyser i mørket, viser mig vej, sejrer i døden, livet for mig, jeg er reddet. I nat uden stjerner, hos lidende tjener, bærer alle sygdom og død, synd
syndebuk forladt af Gud. Hans kors blev min redning. Hans sår blev min heling. Tvunget af kærlighed. Han tog min straf, jeg fik fred. Den sårede læge helbreder mig. Den ydmyge konge hengiver sig. Jeg elsker. Han lyser i mørket, viser mig vej. Sejrer i døden, livet for mig. Jeg er reddet. Kom til mig, velkommen i min favn. Du så mig dyr og bar, at jeg var korset værd. Og ikke nok med det, fra død til liv vi er.
Jeg overgiver mig til dig, som er skaberen selv. Jeg overgiver mig til dig, som giver liv ufortjent. Jeg overgiver mig til dig. Jeg overgiver mig. I barnet. Nu i barnet tro lever jeg fuldt ud. Med ånd og krop og sjæl så er jeg min Gud, for du er alting, jeg selv før jeg ikke forstår. For jeg har smagt at se din godhed som for mig. Jeg overgiver mig til dig, som jeg skaber mig selv. Jeg overgiver mig til dig, som giver liv. Selv helt for os, vil vi svare tilbage, at vi giver dig alt og holder intet tilbage. Vi holder ikke noget tilbage, Jesus. Vi vil være med. Der er ikke noget bedre sted at være end der, hvor du er. Jeg holder intet tilbage. Alt min er dit. Jeg holder intet tilbage. Jeg holder intet tilbage. Alt mit er dit. Jeg holder intet tilbage. Jeg holder intet tilbage. Alt mit er dit. Jeg holder intet. Nu skal I høre, hvad Jesus siger.
Jesus siger, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Jesus Kristus, vores korsfæstede, opstandende frelser og herre, har nu givet os selv sit hellige legeme og blod. Det betyder, at vores synd er sonet og vores gæld betalt. Han styrker og fastholder os i en sand tro til det evige liv. Fred vær med jer. Vi vil bede og takke. Vi takker dig, himmelske far, for dine gaver til liv og til efterfølgelse af dig. Tak for ordet, tak for nadveren, tak for dit eget nærvær. Vi beder om, at du vil fortsætte med at virke i os. At vi må være med på det, du gør. Og at du styrker vores tro på dig. Lad kærligheden imellem os vokse og være levende. Det beder vi om med din søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig og Helligånden lever og regerer, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Amen. Vores gudstjeneste, den er ved at være nået til ende. Men inden vi slutter med velsignelsen, så vil jeg gerne sige lidt om det, vi har foran os. Vi sender live møder både formiddag og aften kl. 10.30 og 19.30. Der er også tidebøn kl. 8 og kl. 22 på Facebook. Der er også en række andre ressourcer, som du kan benytte både til voksne og børn, og det ligger på sommeroase.dk. Der udkommer blandt andet en børneoase-video hver dag kl. 8.30. Der udgives den. Og der er et bredt seminarudvalg og bibeltimer at finde os på sommeroase.dk. Vi kunne rigtig godt tænke os at høre fra dig i den her tid, eller måske der, hvor I er, som en gruppe, der er på lejr. Vi har en Facebook-gruppe, der hedder Sommeroase Online, og vi kunne rigtig godt tænke os at invitere dig derind. Og der kan du dele dine oplevelser, der kan du dele billeder eller små videoer. Det vil være rigtig fantastisk, så vi også får en fornemmelse af den store lejr, som Sommeroase også er i år, der spreder sig ud over hele Danmark. Og så vil vi bare lige sige til sidst, at Tune Up, de unge, de arrangerer morgenandagt og aftenlovsang for unge, og de laver forskellige pop-up events rundt omkring i landet. Og det kan du få overblik over på sommeroase.dk også. Jeg håber meget, at vi får nogle velsignede dage. Jeg synes i hvert fald, at vi har startet rigtig godt. Jeg håber, vi får lov til at opleve, at Jesus er nær ved os, og han vil os noget. Ha' en rigtig dejlig søndag. Vi ses i aften kl. 19.30. Gud velsigne dig. Og nu vil Henrik lyse velsignelsen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.